og velkommen tilbage til denne her serie af videoer, der handler om karaktererne i Støv og Spind. I dag vil jeg fortælle om Susanne, som har det blå hæfte her, og som derfor også har de blå sider inde i bogen. Og Susanne, hun er inspireret af den kanadiske træforsker Susanne Simard, som har skrevet hovedværket Finding the Mother Tree. Susanne Simard er bare inspirationen, og i bogen er karakteren fri af den virkelige person. Så her hedder hun bare Susanne, og er trælingvist og skal på månen arbejde med, om det vil være muligt at kommunikere direkte med månen, og også arbejde med, om det kan være muligt, at hun skal ligesom understøtte det arbejde, som Ossie laver. Ossie, hun er gartneren, som skal plante alle de her valnødetræer, som skal både forsyne besætningen med mad, men også på sigt se, om det kan være muligt at etablere en atmosfære ved at lave CO2, og også etablere frisk ilt til besætningen. Så der er mange af de her forskelligartede, ret afgørende forskningsprojekter, der på en måde er forbundet med Susanne, men hun står også samtidig meget frit til at forske på egne præmisser. Og i det hele taget er det sådan grundlaget for den her ekspedition, at besætningsmedlemmerne skal føle sig fri til at forske i det, der ligesom kommer op. Så de har nogle bundne opgaver, men de har også ret meget fri tid, fordi at man har anerkendt og godt ved, at den her type forskning bare fungerer bedst, hvis den kan opstå organisk, og at de har mulighed for at gribe, hvad der nu end kommer op. Det, som så kommer op for Susanne, det sker meget tidligt. Det er, jeg tror, det sker allerede i hendes første log, som jeg læser højt lige om lidt. Det er, at hun begynder at fundere over ordet at lande. Altså, at de er landet på månen. Og hun synes, det slår hende ligesom som værende absurd, at det skulle kunne lade sig gøre at lande på månen, når land kræver, at der er et land at lande på. Og den her overvejelse, den sidder hun lidt med selv, og så deler hun den med de andre, og der sker så... Nej, måske skal jeg faktisk bare læse den, og så fortælle videre efterfølgende. Så, jeg læser lige Susannes første indlæg i denne her bog. Og hun skriver første gang den 18. februar 2026. Det lyder sådan her. I går under middagen... Nej, det er nummer 2. Jeg tror, jeg læser både 1'eren og 2'eren. Altså både hendes første og hendes anden log. Første log. Den 14. februar 2026. Er det muligt at lande på månen? Det har jeg spurgt mig selv om, siden vi ankom. Jeg har været ude og se på området omkring basen. Det er storslået, mystisk og grænseløst fremmed. Gråt og hårdt, bakket og blødt, helt uden sidestykke, og uden at jeg kan finde de rigtige ord for, hvad det så er. Men land, det er det i hvert fald ikke. Er det muligt at lande, når der ikke er noget land at lande på? Land er enten en nationalpolitisk term, eller en definition, som giver mening i opposition til hav. Landjorden er der, hvor der ikke er hav. Men på månen findes intet hav, for her er intet vand. Jeg overvejer at foreslå de andre et nyt verbum for det, at måne måske. At måne på månen kunne være ekvivalent til at lande på landjorden. Jeg tror dog, at folk vil have det meget mærkeligt med at skulle bruge sådan et ord. Men kan det så hedde noget andet, når vi ankommer eller forankrer os på hende? Forankring er jo også skørt, når vi hverken har skib eller anker. Jeg kommer ikke til bunds i det her nu. Vi venter med at introducere verbet for de andre. Eller måske dele mine overvejelser med dem og høre, hvad de synes,
hvordan de synes, ordet bør forstås. Og så vil jeg faktisk læse den næste, som hun skriver 4 dage senere, den 18. januar. I går under middagen delte jeg mine verbum-overvejelser med de andre. Jeg sagde, vi kan vel ikke lande på månen, når månen hverken er en planet eller dækket af landjord. De andre var ikke helt med på, hvad jeg mente, så jeg måtte omformulere et par gange. Ava forstod det hurtigt og var enig med mig, men uden at have noget bud på en løsning. Ossie sagde også, at det lød spændende, men at sådan havde hun aldrig tænkt før. Ivona var uenig og sagde, at lande ikke har noget med land at gøre, at det er en flyvefaglig term for at komme ned på fast grund. Det modsatte af at lette. Både Jasmin og jeg har landet flere tusind gange på hangarskibets landingsbaner. Det hedder jo heller ikke at hangarskibe af den grund, sagde hun. Nogle af de andre gav hende ret. For mig svarer det argument til at sige, at ordet formand ikke har noget med mand at gøre, fordi det er en fagterm. Det er svært at komme efter sådan et standpunkt. Jeg tænkte lidt og svarede så, at det i mine øjne ikke er en god nok grund til at fortsætte en sproglig adfærd, bare fordi det har været normen. Og jeg prøvede at forklare, at det er nemmere at forholde sig til verden med ord, der er tilpasset virkeligheden. Sara ville gerne tale om, hvad det kan betyde at måne. Hun mente, at måne måtte være det, som månen gør. At månens væren bør hedde at måne. Hun foreslog også, at det kunne betyde begge dele. At være måne, som den primære betydning, og at lande på månen som den sekundære. Og flere ting endnu, ligesom mange andre ord har flere betydninger. Vi begyndte at tale om, hvad måne kan betyde i overført betydning, og fandt på flere sjove, fine eksempler. Jeg ved ikke, hvad de andre tænkte. Måske skal de have lidt længere tid. Eller også er det bare for langt fra deres faglighed. Julia sagde ikke så meget. Jeg havde ellers regnet med, at hun som holdets digter ville være den første til at tænke med på sådan en sproglig overvejelse. Men hun rejste sig og hentede et nyt hæfte, et brunt et, og skrev ordbog på omslaget og rakte det til mig hen over bordet. Jeg åbnede hæftet og skrev at måne verbum på første side og tilføjede så endelserne R, DE og T for nutid, datid og før nutid. I det hæfte kan vi skrive alle de idéer til nye ord og definitioner, som forhåbentlig vil opstå, når vi findes og færdes i vores nye miljø. Jeg håber glosen at måne vil give anledning til nye tanker og forslag til, hvad det kan dække over, før vi til sidst kan lande eller måne på en fælles definition. Og jeg håber, at vores ophold vil lede til nye indsigter i, hvordan månen faktisk måler. Ja, så det er Susanne, der åbner ballet med at tænke over ordet at måne. Og det var sådan, at mens jeg skrev Store Spind, så tænkte jeg jo selv de samme tanker. Jeg er også ret beslægtet med Susanne i den henseende, at jeg tænker over de der ord. Og i starten så stod der faktisk i bogen, altså i manuskriptet, at Julia afleverede et rødt omslag, eller et rødt hæfte til Susanne og sagde, at hun skulle skrive det. Og det var fordi, jeg på det pågældende tidspunkt lavede det her hæfte, som beskrevet syd i ryggen og der hedder livets verber. Som sådan en slags demo. Jeg synes, at rød var sådan en klassisk ordbogsfarve, så jeg lavede den rød og tænkte, at det kunne være fedt at have sådan en appendix-agtig udgivelse til Store Spind, som var denne her det her hæfte, hvor der står at måne i. Og det voksede så for mig, så det ikke bare var at måne, men var altså en hel masse ord. At abe, at ahorne, at bakke, at barke, at bige, at bregne, at sælge. Så det kommer også i Store Spind, at hun bliver inspireret til at fortsætte med at lave de her verber, fordi det slår hende, at det burde, altså at ligesom Sara foreslår, at det betyder at være måne, så slår det også Susanne, at det burde betyde at være i verden som det her pågældende navnord. Så hun tager en masse navnord og ligesom verbumficerer dem.
Og undervejs i processen med min egen, den her, det hæfte, så gik den fra at være rød til at blive brun. Også bare fordi, at den røde farve, den refererer tilbage til Gyldendals ordbøger, så det er jo ikke fordi, det er en klassisk ordbogsfarve, det er jo bare deres. Jeg synes, jeg ville hellere være i familie med noget andet. Eller lade bogen være det, og min egen yndlingsbog, det er Bærepose-teorien om fiktion af Ursula Le Guin, som også er det her lille brune hæfte, så jeg har lavet den brun for at ligesom at tillade mig at blive beslægtet. Eller tillade bogen at være beslægtet med den bog, for det er de for mig. Den her kunne ikke være skrevet, uden at jeg havde læst den anden. Så Livets Verber, den er udkommet, og den udkom faktisk en god del før Støv og Spind nåede at blive færdig, og er en oversigt over en hel masse verbomificerede navnord med forklaringer, og der er også måne herinde. Skal jeg lige se, om jeg kan finde den under M. Her. Der er måne. Jeg måner, jeg månede, jeg har måned. At være i verden som måne. At være et himmellegeme i nær relation til en planet og kredse om denne. At leve i symbiose med jorden og dens hav. At ebbe og flode, herunder at springflode havet. Og så også den her betydning, som Susanne foreslår oprindeligt, at ankomme til og nedstige på månen. Og så er der også forslag til sætninger, man kan bruge ordet i, der lyder sådan her. Jeg måner rundt om jorden, som jorden jorder rundt om solen, som solen soler i Mælkevejen, som Mælkevejen galakser i universet. Og en til sætning, som knytter sig mere til de tanker, Susanne gør sig. Da vi månede, så vi, hvilket fantastisk sted vi var indkommet til. Så ja, det er Susanne, og hendes fortælling tager også nogle drejninger, som er uventet for hende, og som man kan læse sig til. Tak fordi I lyttede med og kiggede med. Vi ses i morgen, hvor det handler om en ny karakter fra Støv og Spind.